Bare roligt alle sammen. Jeg har ikke glemt vores Leeds United karrieremode. Fordi igen, så er vi altså tilbage her med episode 4 af karrieren, og jeg er glad for, at vi er tilbage, fordi jeg har helt ærligt faktisk savnet den her karrieremode en lille smule. En af de karrieremodes, jeg allerbedst kan lide lige nu, som jeg har haft her på YouTube, ja, for at være helt ærligt, så kan jeg altså godt lide at spille den her karrieremode her, og selvom det er lang tid siden, at vi sidste den video, så skal vi da igen spille med dem. Så det er fair nok, hvis I ikke helt lige kan huske, hvad der egentlig lige skete sidste gang, vi spillede her på den her karriere, hvor der egentlig bare i det hele taget, hvad der egentlig lige er sket. Hvis I lige vil se, hvordan det egentlig er gået, så sidste episode, der stod vi uafgjort mod West Ham. Vi stod uafgjort mod Manchester United, hvor vi førte 2-0 ved halvleg, eller til pause. Og så gik vi ind og hurtigt simulerede sidste halvleg, altså anden halvleg. Og der scorede United 2 mål, så vi kunne have vundet United, men det gjorde vi ikke. Dertil så fik vi også en 2-1 sejr mod Bournemouth i Carabao-cuppen, vandt over Wolverhampton og stod uafgjort mod Everton, så det har gået okay. Og dertil, så har vi også lavet en del signings. Igen, hvis I ikke kan erindre det, så kan I lige se vores transfers her, ikke dem vi har på ønskesedlen, men her, så indtil videre, der har vi købt Enoch Mwebo, vi har købt Richie Cannon, vi har købt Jesus Fierda, og så har vi købt Martin Ongler. Og jeg tror helt ærligt, de her spillere her, de skal nok være gode for os. Alle sammen unge, dame, tre af dem er 22 år, og så er vi lige en, der er 19 år. Og så to af dem er amerikanere, så vi er ved at være lidt af et amerikansk hold. Men i hvert fald alle sammen, vi er tilbage her med karrieremoden, og jeg håber selvfølgelig, I er rigtig glade for det. Jeg vil sætte stor pris på, hvis I giver videoen her i dag et like, og selvfølgelig også, hvis I subscriber, bare roligt. Vi laver også andre videoer, end bare de her karrieremode-videoer. Men jo, skriv gerne ned i kommentarerne, hvilke spillere I gerne vil have, vi kigger hen imod mod januar, fordi vi har 5 millioner at købe spillere for. Så der er altså mulighed for nogle få transfers. Men inden vi kommer helt ind i episoden, så skal vi lige hurtigt se, hvem vi egentlig skal spille mod i dag. Fordi der kommer ikke så mange episoder af det her, så derfor skal vi lige rimelig hurtigt gennem sæsonerne. Så derfor kommer vi til at spille mod Arsenal i dag. Vi kommer til at simulere kampen mod Fulham, simulere kampen mod Southampton. Og fordi det er pokalturneringen, jeg går ikke så meget op i pokalturneringen, så derfor kommer vi også til at simulere kampen der imod Arsenal. Dertil kommer vi også til at simulere kampen mod Burnley, højst sandsynligt også Brighton. Og hvis vi har tiden, så spiller vi også bare lige kampen mod Chelsea. Fordi jeg tænker lidt, at vi kommer til egentlig mest at spille kampene mod sådan top 6 hold og sådan noget. Men med 8 kampe spillet, så ligger vi lige nu på en 7. plads. Vi har slået en del uafgjorte, hvilket er lidt ærgerligt. 4 uafgjorte allerede. Men jo, lad os komme ind i kampen imod Arsenal. Og forresten så har jeg lige valgt at tage modstandertype til nu. Det havde vi ikke før, men for lige at få en ekstra udfordring, så tager vi altså modstandertype på. Og I kan se vores hold der. Det er godt og vel det hold, I kender. Arsenal, de har købt Seferovic, Niklas Süle, interessant nok, eller Süle. Lad os bare komme ind i kampen. Og i den her stadion her, den kan jeg allerede ikke lide. Arsenal, hvorfor har I fucking skygger her på Emirates? Jamen, det er da egentlig irriterende stadion at spille på. Nå. Jamen, jeg undskylder for, at I måske ikke kan se lige så meget. Men vi må prøve at se, hvad vi kan få ud af kampen. Kom så Leeds. Skal vi helt ærligt også? Jeg har faktisk svært ved at se, hvilke spillere der er mine, og hvilke spillere der er Arsenals nogle gange her i den her kamp her. Det er da virkelig irriterende. Altså virkelig stressende. Bare prøve at se, om vi kan få noget spil i gang alligevel her med Harrison ude på kanten. Vi har Patrick Bamford her, der lige nu er vores topscorer. Og vi får et løb der. Den når vi ikke. Rafinha, hvad? Ja, jeg bliver lige nødt til at vise sliders nu, fordi lige nu der tror I 100% at jeg sidder og snyder. Spilindstillinger. CPU, der, jeg har ikke gjort noget her. Jeg ved faktisk ikke, hvad der lige skete der. Men vi får målet. Hvad skete der lige? Altså, jeg tager det. God start på kampen, men prøv lige at se her. Vi giver en bold der. Forsvaren ikke laver en god aflevering. Det lagger lige lidt der. Målmand, jeg har ingen idé, hvad der skete der, men hey, vi tager det. Og god start her på dagens episode, og vi tager så føringen her imod Arsenal. Jeg vil gerne have en Vebo, der kommer lidt mere frem her. Og jeg ser løbet der fra Rodrigo, og den der, den kommer til hans venstre fod. Og modstanden type på, eller ej, vi scorer i hvert fald alligevel. Og om vi så kan kende forskel på spillerne, fuldstændig irrelevant. To skud på mål, to mål. Jeg brokker mig i hvert fald ikke den her gang her, der kommer der ikke rigtig nogen fejl af målmanden eller noget. Men det er det fandme i orden. Jeg synes lige, vi skal kigge på afleveringen der fra en Vebo. Fremragende aflevering. Jeg ved ikke, hvad forsvaret laver der i Arsenal. Og med venstre foden, så skyder Rodrigo den altså ind. Og hans fjerde mål den her sæson her, sammen med Bamford, der jagter han altså det topscore-trofæ der. Og vi tager så en føring her på 2-0 på Emirates. Nu skal måske lade være med at glæde os for meget her. Vi er faktisk i en lidt grim situation. Ja. Jeg kom til at skifte til forsvarsspilleren der, fordi der er ikke rigtig andre, jeg kunne skifte til. Og ja, vi var lidt i en grim situation der er ikke så mange undskyldninger der på, så vi kan se der, vi har kun én forsvarsspiller inde centralt, og midtbanespilleren kommer ikke med hjem og forsvare, og Haris Seferovic, han får så sit andet mål for Arsenal, og vi får ikke lov til at få et clean sheet. Enoch Mwebo her, vi har Bamford, der måske laver det samme løb, som vi så fra Rodrigo. Bamford, returen måske? Matthew Ryan der laver en rigtig god redning første gang, og desværre så kan vi ikke lige få den der med Rodrigo. Han bliver presset, og den bliver ikke ramt af forsvarsspilleren, men det der,
Det var så en god chance, og desværre ikke en chance, vi fik så meget ud af. Ikke så lang tid tilbage i kampen her. Jeg tænker først, dommer han måske fløjter til pause nu her, eller det gør han også, jeg skulle lige sige, eller giver han Arsenal en chance. Så der har ikke været så mange chancer. Basically, de chancer, der egentlig har været, dem der blev scoret på, undtagen lige vores der før med Bamford og Rafinha. Jeg tænker ikke lige, der er så meget brugt over lige nu. Jeg ser ikke til nogen grund til nogen udskiftninger som sådan. Jeg tænker bare, at vi går ind i anden halvleg, og så må vi prøve at se, hvad der kommer til at ske. Bamford, vi har, hvad hedder han, Rodrigo her, der laver et rigtig fint løb. Rodrigo kommer vi for tæt på mål, men det gør vi ikke. Rodrigo der, Bamford, giver ham en rigtig, rigtig god bold. Vi kommer først direkte fra målsparket, spiller den lige stille op. Jeg tror, der er fire mand måske, der rører den her bold her i den, og der er målmand en af dem. Fremragende bold der af Bamford og Rodrigo får sit andet mål den her kamp her. I kan lige få lov til at se bolden i dybden der. Bum, igen. Altså, forsvaret kommer ikke, står ikke så godt sammen der. Og Rodrigo, han får endnu et mål, og vi tager altså en god føring her. Selvfølgelig, den her kamp her, den er overhovedet ikke over endnu. Men det sætter lovende ud for os her med en føring nu på to mål igen. Her Honglad, vi har, hvad hedder han, Rafinha herude på kanten. Rafinha, al pladsen han vil have. Vi kan sweat den. Vi kan også miss, vi kan få den igen. Hvor er vi seriøst det heldigste hold, den her kamp her. Rafinha. Hvorfor skal vi score sådan nogle heldige mål? Begge Rafinhas mål, ikke også? Det har faktisk været sådan noget, hvor målmanden og forsvarsspiller og sådan noget. Altså, hvor de virkelig har været kludet mudder, ikke også? Men igen, han får altså også to mål, den her kamp her på bredden der, og så rammer Kieran Tierney den eller en anden, og så... så scorer han altså til 4-1. Jeg har også lige lavet to udskiftninger. Men igen, en drømmebold, vi får lagt. Altså, Honkler der også får lavet en rigtig god assist. Det blev så nok ikke til en assist, fordi forsvarsspilleren hjalp, ikke også? Men vi har virkelig lagt nogle gode bolde i dag, hvilket vores spillere virkelig skal have respekt for. Rafinha herude på kanten. Vi har en masse spillere indover. Ved du hvad? Jeg prøver bare at lægge den her til Jesus Fierra. Ej. Prøv her. Vi spiller på ultimativ. Vi har modstander type til. Han drikker teen. Han er vild med England. Det kan godt være, han er fra Amerika, men han er vild med England. Men prøv her. Jeg har ikke rørt ved slidersne. Vi spiller på, hvad hedder det, ultimativ med modstander type. I så det selv før. Åbenbart så er Arsenal bare virkelig dårligt. Det er de selvfølgelig også i virkeligheden. Undskyld Arsenal fans. Men af en eller anden grund, så spiller vi bare virkelig god fodbold lige nu. Vi har selvfølgelig også været lidt heldige, for eksempel med det første mål der, ikke. Men nogle gange, så må man også bare have EA med på sin side. Og det har vi måske her igen allerede. Jesus Fierra. Jeg tror bare, jeg springer det mål over. Prøv at høre, det er jo synd for Arsenal næsten, ikke. Altså, det her, det er grund til, at jeg simulerer så mange af kampene også. Fordi prøv at, hvis vi spiller mod alle de der lidt ringere hold, så vil vi jo vinde alle kampe. Altså, vi vinder 6-1 her mod Arsenal. Prøv at tænk på. Altså, vi vil gå ubesejret i ligaen næsten, hvis det var. Men hey, jeg tænker, at dommeren har flotte kamp af, da vi vinder 6-1. Det var overhovedet ikke sjovt at spille det her. Altså, fordi det blev kedeligt, da vi kom foran sådan 3-1 eller sådan noget. Men vi er simpelthen bare virkelig gode lige nu, og vi tager sådan en sejr her på Emirates Stadium mod Arsenal. Det er i orden. Så videre til kampen her imod Fulham. Helt svært og sådan. Men hvis vi lige hurtigt vil se her, så kan I lige se, at vi har faktisk to spillere lige nu, der er lidt med i kampen om topscorer, både Rodrigo og Bamford, vores to angribere. Den eneste udskiftning, jeg lige tænker, at vi laver til den her kamp her, det er, at jeg putter Luke Aileen ind der, i stedet for Reggie Cannon. Og som altid, vi holder simpelthen bare det her, det får, at der er chance for, at vi, ja, ikke vinder, men vi vinder 3-0 her. Harrison, Rafinha og Bamford for mål. Rodrigo misser på straffe. Men vi vinder den her rimelig sikkert, og endnu en sejr, hvilket er dejligt. Men jo, igen, grunden til, at vi simulerer de her kampe her, det er fordi, så er der større chance for, at vi taber nogle kampe, og så kommer vi ikke til at ligge sådan helt op i toppen, fordi det er også kedeligt, hvis vi vinder alle kampe, og det vil igen også måske være med til at gøre det lidt urealistisk. Så jeg kunne se, at vi fik lige en besked her fra Liam Cooper, der siger, at han gerne vil spille med ham. Det er i orden, fordi vi kommer her til kampen mod Arsenal. Og der tænker jeg, der kan vi godt lave lidt rokeret hold, fordi de er trætte, og jeg går ikke så meget op i EFL-koppen her, så jeg rokerer lige holdet en lille smule. Så der har vi det. Så det eneste, der egentlig lige er tilbage i holdet, det er sådan Meliere, Reggie Cannon, Phillips og Bamford. Hvis vi rent faktisk vinder den her, ikke også, så kunne det faktisk være vildt, men jeg betvivler, vi vinder faktisk. Bam, okay. Liam Cooper får et mål, han får lov til at spille, og så scorer han altså også. Bamford får et mål, og Hiller Koster får. Og for dem, der scorede, Martin Ødegaard og Seferovic. Så vi er videre i EFL-koppen, hvilket jeg rent faktisk ikke har regnet med. Vi er ved at få bygget en god steam i gang, og det kan man også se her på tabellen. Vi ligger på 19. plads lige nu, følges lidt med United der, men efter 10 kampe, så ligner det måske, at vi skal begynde at kæmpe lidt om de gode pladser. Igen, så tror jeg bare lige, det eneste vi gør faktisk, det er måske, at vi putter Luke Aileen ind der. Phillips, han er lidt træt. Ved du hvad? Phillips, du kan godt klare det. Tro mig, det kan du godt. Hvis vi kigger på Southampton her, så er spiller de har købt, der har de ikke rigtig købt nogen faktisk. De har Jannik Vestergaard i forsvaret, vi ved, hvad han kan. Lad os bare hurtigt simulere den igen her. Får vi en sejr? Det gør vi ikke. Danny Ings får et mål. Obafemi får et mål for dem. Og Rodrigo scorer for os. Men
Vi taber 2-1, og det her, det er grunden til, at vi simulerer, fordi det gør altså, at vi faktisk taber nogle kampe, hvilket vi ellers nok højst sandsynligt ikke ville gøre. Obafemi John her, han er ved at gå lidt ned i sit potentiale. Jeg kan lige ham her, Pepe Ducroix, eller sådan noget, jeg ved det ikke, Ducø. Jeg kan lige, hvordan han egentlig ser ud. Han er næsten 5-star. Jeg ved ikke, hvis vi lige går ind og kigger her, bliver han lidt bedre, hvis okay, han er på en af de hurtigste. Men ham her, Obafemi John her, det er lige før, jeg tror, vi egentlig bare skal fjerne ham. Det er rent faktisk muligt for os at sende en talentspejder afsted, fordi det har vi, når vi starter. Og uden at jeg har spurgt jer, så sender vi ham sgu da bare til Danmark. Lance Skinner, han skal altså spejde i Danmark, og hvem ved, det kan være, vi finder den næste Joachim Mæhle, eller et andet Mikkel Damsgaard, Peter Schmeichel, Michael Laudrup, jeg ved det ikke, men i hvert fald, vi sender ham i hvert fald til Danmark, og hvis I vil have, han tager et andet sted hen, så skriv det gerne ned i kommentarerne, men han starter bare lige med at være i Danmark her, indtil sæsonen den egentlig, ja, slutter. Noget jeg ikke har kigget så meget på, det er egentlig, hvordan sådan, hvad hedder det, kontoret og sådan bestyrelsen, de egentlig forventer, vi skal gøre, og også sådan målsætning og sådan noget, så den, der egentlig er højst, det er succes i hjemland, og der forventer de, at vi slutter midt i tabellen. Det går jo egentlig okay. Om inden for 4 sæsoner skal vi så vinde ligaen. Vi kommer nok ikke til at spille 4 sæsoner, men fair nok, men slut midt tabellen, det kan vi nok godt. FA Cup når frem til 8. finalen. Hvis vi møder de rigtige hold, så er det nok muligt, og talentudvikling og sådan noget. Jamen, jeg vil sige, vi er på vej til at fylde de fleste af de her. Men noget, der i hvert fald kan hjælpe os med at komme op af i tabellen, det er altså en kamp her mod Burnley. Jeg gider ikke tage den her pressekonference, der er. Det kan være lige meget. Vi har et frisk hold. Richard Cannon, han får lov til at starte den her kamp her. Kom så, drenge. Burnley, det er Burnley. Vi vinder 3-0 over Burnley. Bamford og Harrison. Fjerdag får lov til at komme ind, men får altså ikke noget mål der. Men igen, vi vinder rimelig sikkert her. De har købt Jirai, kan jeg se der, fra Atletico Bilbao, tror jeg. Ja, det skal nok passe. Det kan godt være, de hedder mindre, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, vi vinder her, og igen i måneden skal vi simulere så meget, men det får vi også kommer lidt hurtigere igennem sæsonen. Okay, nu er det sidste simulationskamp. Det lover jeg bare roligt. Næste kamp, det er nemlig mod Chelsea, og den tænker jeg, at vi i hvert fald kommer til at spille. Vi er mod Brighton her, som faktisk ligger på sidste plads i ligaen, så jeg ved ikke, om vi lige skal lave lidt rokade eller sådan noget håndklæd. Måske kommer ind og får en lille chance. Rodrigo har ikke spillet så godt på det seneste, så hvorfor ikke prøve at give Jesus Fjerdag en kamp? Han kan faktisk spille central. Hvorfor står han kan spille central midt, når han rent faktisk ikke kan spille central midt? Det kan jeg lige få lov til at skifte om tangriber. Men det giver jo egentlig ikke rigtig nogen mening. Er der andre spillere, vi måske lige vil prøve at give et forsøg? Liam Cooper, han har sagt, at han gerne vil have spilletid, så lad os bare prøve at putte ham ind der i stedet for Lorente. Jo, det tænker jeg er fint nok. Så nogle små udskiftninger. Lad os se her, Hamdala, er det en ny spiller, de har fået? Måske, men lad os prøve at se her. Brighton burde gerne kunne vinde den her, selvom vi har rokeret lidt, det gør vi også heldigvis. Harrison får et mål, han scorer faktisk mange mål i simulationer, har jeg lagt mærke til. Hvilket selvfølgelig også er fint nok, men vi vinder 1-0 her og får endnu et clean sheet. Hvilket faktisk er okay. Ja, fordi Melia, han er på en tredjeplads lige med clean sheet. Det er kun De Gea og Lloris, der egentlig er højere end ham. Det er i orden nok. 5 clean sheet i 13 kampe kunne selvfølgelig godt være bedre, men jeg prøver mig i hvert fald ikke, det er så i orden. Og hvis vi lige kigger på assist, Bamford han er så deroppe af. Rafinha og Mvebo er også, Rodrigo også dernede. Og hvis vi kigger over i topscorer, så har vi Bamford. Vi har Rodrigo. Harrison måske er deroppe af. Nej, det er han faktisk ikke. Han har faktisk ikke scoret med en 4 mål. Fair nok. Men jeg tænker bare, at vi går hen til kampen mod Chelsea nu, som nok skal blive en interessant kamp. Jamen Cooper, du har været godt spillende, det er rent nok. Du får måske lov til at spille lidt mere i, hvad hedder det, simulationskampen og sådan noget, fordi hvis jeg ikke tager helt fejl, så er hans stats egentlig ikke særlig gode. Hvad plads ligger Chelsea på? De ligger faktisk kun på 9. Lidt sølv af, de har faktisk også et træt hold, men vi kan lige tjekke her. Liam Cooper, han er ikke særlig hurtig, hvor vores to andre forspillere, de er lige lidt hurtigere. Men jeg skal nok lige vise, at det bare får igen er med på det. I kan se her, spilindstillinger. Vi spiller på 5 minutter ultimativ og modstander type til. Og nej, jeg går ikke bare ind og skifter det, fordi det er heller ikke sjovt for mig at vinde 6-1 mod Arsenal. Men hvis vi kigger her i hvert fald her på Chelsea hold, har de lavet nogle transfers, de har købt Jane. Udover det, så har de ikke lavet så meget køren 5-mandsbagkæde, så det skal nok blive interessant. Jeg håber ikke, der er de samme skygge, som der var på Emirates. Jeg skal ind i kampen og håbe på en lille sejr, hvis ikke en stor sejr. Det kunne også være fedt. Noget jeg lige kom i tanke om, jeg havde egentlig taget hvid på, ligesom Leeds. det var egentlig bare lidt tilfældigt, men vi matcher Leeds outfittet. Det kan være, vi bare skal købe en Leeds trøje, hvis Leeds United lige vil sponsorere det. Så vil det da være genialt. Men her i hvert fald, vi spiller på Stamford Bridge. Og så må vi håbe, vi kan få en lille sejr. Timo Werner kommer igennem der. Melia, vil du ud, eller vil du være inde i mål? Det skal du finde ud af. Og jeg blev godt nok bekymret der, men der er stadig grund til bekymring. Den er den fået igennem. Hvorfor går Melia ikke ud i den der? Jeg skulle måske bare trykke trekant ryg med ham eller den. Og jeg kunne selvfølgelig også bare tage bolden. Men den ligger lige foran ham. Han kunne måske godt lige have taget den der. Og der kan man virkelig se, at type den træder sig ind der. Fordi der var så virkelig nogle hurtige driblinger. Men kan vi ikke lige få lov til at se der? Melia,
der er ikke nogen, der følger ham der, men jeg kunne bare gå ud i den, måske kaste sig ned i den eller et andet. Men det er fair nok, jeg skulle selvfølgelig bare have gjort noget andet, og måske have taget bolden, men vi har selvfølgelig stadig en chance, fordi jeg har kun spillet 25 minutter. Men med Chelsea, der får en føring, så bliver det da interessant nu. De har så meget plads ude i Chelsea. Hakim Ziyech, han er virkelig et helvede spiller overfor. Det var da en god finde af ham. Der kan I altså se, vi spiller altså med modstandertype på. Fordi hvis de der driblinger der, det ville de altså ikke lave, hvis der ikke var modstandertype på. Det vil jeg bare lige sige. Så nu kan I altså se, at jeg ikke snyder der. Fordi hvis det der det ikke sker mere modstandertype, så ved jeg ikke hvad. Jeg tænker, dommeren han fløjter den der. Prøv at, det er virkelig svært det her at nedbrud. Fordi med den fembakkæde, som de render med Chelsea der, så har vi ikke så meget vi kan gøre. Vi mangler lidt nogle spillere, føler jeg, så jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre, om vi skal ændre på formation eller et andet. Men prøv at vi har okay chancer, vi kan bare ikke komme til en ordentlig skudmulighed. Jeg laver måske lidt de forkerte valg op i offensiven og sådan noget, men ikke så mange chancer, der har været indtil videre. Det har været meget Chelsea, der bare har driblet rundt med bolden, fordi der er modstander type på, nemlig. Men jo, vi må se her, hvad der sker ved anden halvleg. Calvin Phillips, den er den for en erobrer. Der, Rodrigo, så er det nu. Rodrigo med venstre foden, ja tak! Oj, vi roer den højt op på banen der, på midtbanen, og så kan de ikke nå at få struktureret sig der i Chelsea-forsvaret, og Rodrigo laver endelig et løb, vi kan bruge til noget. Han har lavet nogle løb, det er ikke det, men der virkelig, og der kan vi se der, får taget sin mand med heldigvis onside, og den får vi mål på. Jeg tror, det var Phillips, der roer den højt op, hvilket var dejligt. Og der er en udskiftning, jeg lige hurtigt vil lave, det er, at vi tager Hilda Costa her ind i stedet for Harrison, for Harrison, han har decideret at være usynlig. Vebo her. Jesus Fierre, han har lagt sin mand ned. Okay, Jesus Fierre her. Han kan være helten med venstre foden. Ja, tak. Og det er måske lidt cringe at juble så meget på den måde der, ikke også. Men I er ikke klar over, hvor frustreret den her kamp har været. Og en anden grund, så Jesus Fierre lægger sin mand ned. Der kommer ikke flere, så prøv at se der. Okay, I kan se, han ligger ned der. Hvorfor får han lov til bare at lægge ham ned og skubbe ham? Jeg ved ikke, hvordan han fik ham ned. Men Jesus Fierre der, super soppen. Og han scorer fandme til 2-1, og vi tager føring her imod Chelsea. Wow, vi fik virkelig lige vendt den kamp derop. Jeg forstår ikke, han laber sin mand ned, og så fik vi faktisk mål ud af det. Her, vores nye superstjerne, Jesus Fierre, scorede også mod Arsenal 2 mål, vist. Så han er altså i målform lige nu. Det skal vi huske. Han er altså en spiller, der kan lide at score mål lige nu. I hvert fald, hvis vi har brug for dem. Men her er lige så stille fodbold, og vi får lov til at komme igennem. Høj, og en redning der af Kepa. Hvis vi har scoret på den der. What? Vildt, hvordan vi egentlig får lov til at komme igennem der. Men jeg tror faktisk også, at det er ikke sådan måske sidste chance i kampen. Dommeren, der måske burde fløjte af her om lidt. Vi får måske lige en lille chance til sidst. Honklar, eller Mvibo er det, undskyld. Laver indlægget der. Og den bliver ikke til noget. Og nu tænker jeg, at dommeren han fløjter kampen af. Vi tager fandt en sejr her på Stamford Bridge 2-1. Vi var ellers bagud 1-0 der, havde store frustrationer i hele første halvleg. Men så får vi et mål der til 1-1. Jesus Fierre der kommer ind og spiller som en drøm, virkelig ærligt. Prøv at se der, bum. 2 mål på 8 minutter. Jeg synes sgu det er jorden, endnu en Vibu. Gjorde det selvfølgelig også fint nok. Jo, I kan se statsene og det hele. Skudpræcision, penge hold 100%. Det var den her kamp mod Chelsea. Jeg satte ikke på hold, Liam Cooper. Hvad snakker du om? Fair nok, jeg siger ikke noget. Det er fint. Den der kamp der, den får os i hvert fald op på en 5. plads. Og jeg tænker godt lige, vi kan tage en Sheffield United simulationskamp med, inden vi lige stopper episoden. Dog inden, første scout her tilbage fra Danmark. Lad os prøve at se, hvad vi har her. Ham der, han kunne faktisk måske være okay, hans potentiale så ikke så godt. Men jeg vil gerne lige se, hvad han egentlig er bare i rating der. Tidt så kan man også bare kigge ud fra deres værdi, om de egentlig er gode spillere. Ham her, målmanden, han kunne godt være god. Prøv at se, hvad fik vi ind der? Vi fik ikke nogen målmand, han kan måske godt noget. Ham den anden der, han er ikke noget. Han er ikke noget specielt egentlig. Jeg tror også, hvis fristiller her Ducroix, han kan godt fortsætte. Og så skal vi lige have fundet en udviklingsplan her til Victor Poulsen, der får den der. Men som lovet, I får lige en lille kamp her imod Sheffield United. Det eneste jeg tænker vi lige gør, det er, at vi tager Luke Alien med her igen. Skal vi lave mere? Jeg ved hvad, lad os bare lige tage Liam Cooper med. Bare for at gøre ham glad. Han kan godt lide det. Han er en god nok backup spiller. De har købt nogle spillere. De har købt Konate. Interessant signing. Men lad os bare prøve at se her. Hvis vi ikke vinder her, så bliver jeg ked af det. Vi vinder 1-0. Jesus Fierre. Damn. Den mand han er virkelig varm lige nu. Men jo, vi vinder og får endnu en clean sheet. Men med den kamp, så tænker jeg altså også, at vi er færdige her for dagens episode. Vi ligger 4 point bag ved førstepladsen i Spurs lige nu. Og ligger selv på en fjerdeplads. Næste episode, der bliver en vild episode, fordi december,
der kommer så til at være nogle kampe her, og så kommer vi faktisk allerede til januar transfervinduet. Vi kom igennem sådan 2 måneder i dag. Det er altså i orden, men damn, vi har faktisk spillet godt. Den eneste kamp, vi faktisk ikke vandt, det var kampen mod Southampton, som vi tabte. Ikke nogen uafgjorte, hvilket også er dejligt, at vi ikke bare kun spiller uafgjorte lige nu her. Rodrigo lige stillet op på topscorelisten, Bamford også, Jesus Vieira er måske også begyndt at komme op. Nej, han er der ikke. Fair nok. Men ved jeg, i hvert fald alle sammen, jeg undskyld, hvis det bliver en lidt lang episode. Jeg undskyld også, for at vi simulerer så mange kampe, men igen, derfor vi kan komme hurtigere igennem sæsonen og sådan noget. Og at det er måske lidt mere realistisk, fordi så vil vi vinde alle kampe 5-0. Men jo, tak fordi I gør med på dagens episode. Smid gerne videoen et like og subscribe. Gå gerne ned og join Discorden. Følg ind på Twitch og alt det der. Tak fordi I gør med. Hej hej.